tissemand. To mål mod... Hvad fanden var det, vi mødte i går? Randers, jeg kan ikke huske det. Det er det. Der er så mange kampe, ikke? To flotte fyre, Josef Tutu og Nikolaj Jørgensen, til at guide os igennem den her optag til en selvfølgelig... Det kan man måske. Hvad fanden foregår der? Kan du slukke den? Jeg slukker den her. Det er meget sjovt at følge ham, hvor meget han lige bruger tid på det der. Så. Men heldigvis gør han det også godt på banen, så det er fint nok, han også gør noget andet. Jeg sætter lige den her på løs. Ja, han ligger alt for meget op. Det er lige meget, hvad vi gør, om vi spiser, eller om vi er i bad, eller om vi... Hvad fanden er der foregår med den telefon der? Ja, nu er vi ude. Nu er vi ude. Den er slået. Sådan, jeg kan ikke koncentrere mig. Nej. Ben Evløj. Hvad så, Anker? Vi kommer lige om 5 minutter. Det er fordi, at Delaney, han ligger til armbøjning, og han er sindssygt. Han kan slet ikke stoppe. Kasper, hvor er vi henne? Jamen, vi er en tur i Værløse med en masse glade børn, så ja, det er en god dag. Jeg har også fået gæster her til højtid, kan vi? Ja, der er vist lige en forvirret dreng, der sidder sig ind, tror jeg. Står der, han er en autograf? Nej, altså, jeg ved ikke helt, hvad han laver. Han er lidt forvirret, så ja, jeg ved det ikke rigtigt. Hvad laver du? Jeg starter til fodbold i Værløse. Er du god? Ja, jeg øver mig meget. Hvad bliver afgørende i det forår? Hvem der får flest point? Dårligt svar. Så spørger man noget andet i stedet for. Dumme spørgsmål, dumme svar. Ja, det er det. Er du blevet genkendt af nogle børn her overhovedet? Nej, for jeg er selv et barn. Men jeg er glad for, at jeg har fået nogle råd af Kasper. Dem vil jeg bruge i min fritid, når jeg spiller med mine venner. Spiller hvad? Fodbold. Men jeg laver også andet sport. Jeg ror. Skal du i bad nu og ud og have fået det der kræm af, eller skal du direkte på stripklub? Jeg tror i hvert fald, min kæreste tror jeg, at de kommer direkte fra en stripklub, sådan, så jeg dufter, som jeg dufter lige nu, men jeg tror lige, at jeg tager en hurtig skyller, inden jeg tager hjem. Jeg synes ikke, vi har noget som kedelig. Rigtig der. Det synes jeg ikke. Du klipper lidt, det var det. Du sender ikke, når vi sidder her. Slow TV, ja. Det er ligesom at sige, at vi har minut for minut. Lige hånd op. Den kunne jeg ikke. Hold lige den der. Har vi den? Har vi den så fraklip? Det er måske tiste. Gid vi havde det. Okay. Ja, vi kører. Har du fået pusten? Vi kører. Jeg skriver Bente Lund. Hov. Hold da op. Jeg cykler også hver dag. Jeg cykler også hver dag. Det er en flø. Det er en date. Bente Lund. Det er hjemme. Jeg har lige smækker Østrig i baggrunden, og jeg venter lige på, så Sankatrosen er gået i billedet. Sankatrosen? Ja, Sankatrosen. Det er det ikke. Hvem er det computer? Nej, det kunne jeg ikke vide jo. Hvem er Bente Lund? Det er en bait, så det. Det siger jeg så altså overhovedet ikke noget om, jeg ved det. Nej. Hvad bliver afgørende? At vi skummer ud. Dog! Ej, jeg synes faktisk, vi var forholdsvis søde for os. Vi var ikke... jeg skulle rimelig tosse med den her. Du kan ikke koncentrere dig, mand.
Nå. Det er Bino. Ja, den er lækker. Og midtbanen, som du siger, hvis du tror, den bliver afgørende, der mangler I så en Daniel Amati, men I har heldigvis en god substitut i William Kvist. Hvilken betydning har det? Ja, det er det samme lort jo, så det skal nok gå. Så går det. I'm looking forward to this. People fuck with my brother Danny, they fuck with me. I'll fuck them up, all of them. We ride together, we die together. Bad boys for life. Vi siger det, ja, det er til starten. Is, man. Nej, de siger det. Ja, vi starter nu. Vi er startet. Kom, man. Kom nu, man. Kampen sparkes i gang af Unibet.